taber svin. De går, de går, de er nogle taber svin. De går, de går, de er nogle taber svin. De går. Hvor gammel er ham der? Hvor gammel er du? Racistsvin, skrid nu. Hvor gammel er du? Skrid nu, dit racistsvin. Du kan selv skrid, dit racistsvin. Skrid nu. Du kan selv skrid.